kommer der et fiskeprogram på Ultra. Skal du med ud og fisk? Nej, det tror jeg så ikke, jeg skal. Det virker rimelig kedeligt, og de fanger jo ikke noget. Eller... Den er altså rigtig stor, den her. Gør de? Hvis du tror, fiskene giver sig uden kamp, så kan du godt tro om igen. Wow! De svedigste fiskebørn. De sygeste fisk. Skal du med ud og fiske? Jeg synes, det spræller den rigtig meget. Det tror jeg nok, den gør. Fiskemissionen. Sindssygt! Vildt! Fra tirsdag 18:40 på Ultra.